Grønland. Her fra Munkeboskolen er der 3.500 kilometer over til, hvor vi bor i Sisimiut. Her er meget smukt om sommeren. Men det bliver ikke særlig varmt, og sneen forsvinder ikke helt. Man kan være ude hele natten, fordi om sommeren går solen aldrig ned. Det er lyst selv om natten, fordi vi ligger langt nordpå. Man sejler rigtig meget, så man kan se hvaler og spækhugger. Vi går også meget på jagt for at skyde rensdyr, som vi kan spise. Vi kører også på ATV, og om vinteren kører vi på snescooter og binder en kælk efter nogle gange. Går vildt stærkt, og det er super sjovt. Og vi går lange vandreture, som kan være lidt farlige en gang imellem. Og nogle gange kan man være heldig, at nogle hunde følger efter os. Vi har mange søde, nuttede slædehunde i Sisimiut. De voksne hunde er i kæde, men hvalpene render frit rundt. Men alle slædehunde er udenfor hele året rundt, selv når det er minus 35 grader. I Sisimiut må man kun have slædehunde. Ingen andre hunderacer er tilladt, fordi slædehunden bliver brugt til at køre hundeslæde, og de må ikke blandes med andre hunde, fordi så bliver de ikke ved med at være lige så hårde og stærke. Hundeslæde er virkelig sjovt. Det går stærkt, og man har også hundeslædevæddeløb, ligesom racerløb, bare med slædehunden. Slædehundene står altid sammen, men hver for sig, i hvert fald for det meste. Udover hunden er der også sæler. Virkelig nuttede sæler. Men der er selvfølgelig også sælernes aller værste frygt. Isbjørn. De ser søde ud, men de er meget farlige. Og her i Sisimiut kommer de nogle gange lidt for tæt på os mennesker. Vi har også polarulve, muskusokser, og vi bruger deres pels til at lave tøj, fordi muskusuld er 8 gange varmere end almindelig uld. Vi har også hvalrosser. Vi ser også polarræve. Man kan bruge deres pels til at lave fine øreringe og handsker. De er meget nysgerrige, men også meget forsigtige. Men det bedste er helt klart hundehvalpene. Når det bliver rigtig vinter, så står solen heller ikke op. Det er helt mørkt hele dagen og natten. Men til gengæld er der fantastisk nordlys. Er det ikke utroligt smukt? Her er vores skole i Sisimiut. Lad os besøge en 3. klasse her i Sisimiut. Skolelæreren fortæller alle børnene på grønlandsk om, at jeg skal besøge jer i Munkebo. Og vi stiller dem det her spørgsmål. Hvad laver I, når I har frikvarter? Vi leger, kælker på bakkerne og spiller fodbold. Hvad laver I, når I har fri?
Når vi har ferie, rejser vi til Danmark. Vi står på ski, snowboard, tager ud og sejler og tager på jagt. Hvad spiser I? Vi spiser ligesom i Danmark, men vi spiser især meget fisk, sælkød, hvalkød, hvalspæk, rensdyr og muskus. Hvad er det bedste ved Grønland? Fodbold, håndbold, at cykle, stå på ski, kælke og lege med hundehvalpe. Hvordan siger man skole på grønlandsk? Aduagafik. Det går